For omkring fra 4 til 7 millioner år siden begyndte chimpanser og mennesker at skilles fra hinanden. Og det fandt sted i Afrika og Sydasien. For ca. 500 til 400.000 år siden fandt de ud af at lave ild og bruge det, og for eksempel bruge det til madlavning. Man siger, at det første menneskeliv kommer faktisk fra Afrika. Og så 30.000 år før vores tidsregning begyndte de første hundemalerier at opstå. Blot 20.000 år efter de første hundemalerier var skabt, boede der mennesker i Europa, Afrika, Asien og Australien. Da isen smeltede, kom der nye muligheder for jægerne. Men det krævede nye værktøjer. De byggede de boliger, der passede dem, og redskaber, som var lavet af sten og flint. Så omkring 5.000 år senere havde der smeltet så meget is, og vandstanden steg, at fiskeri begyndte at have en stor rolle. Og det var fisk, og det var sæl. Kvindernes rolle var normalt husarbejde og at passe børn og høste de grøder, som skulle være til aftensmad. I en stamme levede der omkring 30-40 mennesker og ikke mange flere, fordi det ville skabe sult. Ved nedlægning af et stort dyr, og det kunne fx være en muskusokse, som kan veje helt op til 500 kilo, var det alt for meget mad til 30-40 mennesker. Så derfor inviterede de nabostammerne til gilde. For ca. 4.000 år før vores tidsregning, i Mesopotamien, var der den bedst udviklede civilisation. Mesopotamien betyder mellem floderne, og det hjalp også med at dyrke afgrøder. Mesopotamien var faktisk mere avanceret end det gamle Egypten. For eksempel, det var meget varmt, og det var også tørt. Så havde man jo stadig brug for vand. Så de var kloge nok til faktisk at lave deres eget vandingssystem. Deres lejre var baseret på ler. Munde var lavet af ler, og husene var lavet af ler. Brænding af marker gav en ekstrem frugtbarhed i jord, og det led til overskud af mad. Og alt den overskud ledte også til handel med andre byer. Befolkningen i en by kunne være fra 10.000 og helt op til 50.000 mennesker. Og det var det første samfund. Derefter begyndte de at opfinde ting som hjulet, en plov, kalenderen, og så astronomi, matematiske systemer og stjernetegn. År før vores tidsregning var der en konge i Mesopotamien, som hed Gilgamesh, som var søn af halvguden Lugalbanda. Gilgamesh var en uforskammet mand, som ikke satte pris på sit folk. Han brugte kvinder, som det lystede ham, og tvang sit folk til at træne i olympiske lege, men stadig kunne de ikke overvinde ham. Folket var meget utilfredse, og det eneste de kunne gøre var at bede guderne om hjælp. Guderne fik besked og skabte en tvilling af Gilgamesh, som havde de samme kræfter og den samme skønhed. Han hed Enkidu. Enkidu blev civiliseret med mennesker efter kærlighedsguden Shamshat, som lavede Enkidu fra vildmand til civiliseret menneske. Shamshat fortalte Enkidu om, hvordan et civiliseret liv i byen var, og at kongen Gilgamesh var det perfekte menneske, både i skønhed og styrke. Hun fortalte også om hans dårlige opførsel. Shamshat viste Enkidu til byen Uruk og lærte ham at drikke og spise brød. Enkidu var rasende efter at høre Gilgameshs opførsel og udfordrede ham til en duel. I sidste ende lader Gilgamesh overgive sig for Enkidu, og de bliver faktisk bedste venner. Enkidu fortæller om uhyret Humbaba, som bevogter Cedertræets skov. De begge bliver udstyret og besejrer Humbaba. Efter noget tid bliver Enkidu
meget syg og frygter sin død. Enkidu dør, og Gilgamesh er hjertesåret. Det får Gilgamesh til at frygte døden, og derfor søger han udødelighedens hemmelighed. Kun guderne kan være udødelige, og mennesker må acceptere deres skæbne. Guden Utnapishtim sagde, at der var en plante, som kunne give evig ungdom, og den fandtes på bunden af en sø. Men før han får den, bliver den spist af en slange og må gå tomhændet hjem til Uruk. Men nu var han meget dybsindet og klogere end nogensinde før. Folk i Mesopotamien fulgte en religion med menneskelige guder og gudinder. Religionen blev lavet i forskellige former som templer. Konger udførte ritualer og blev selv set som en præst. Der blev holdt ritualer for at tilære guderne, og guder blev lavet som statuer og sten på væggene. I Grækenland, i byen Athen, som var den største bystat, hvor der var demokrati og der var ideologi. Demokrati står for folkestyre, hvor demo står for folket og krati står for styre. Men selvom det betyder folkets styre, havde kvinderne ingen ret til at være medlem af demokratiet eller at være borger i Athen. Men selvom man havde et system, blev det oftest diskrimineret af borgerne, eller selvom hvis man var klog og dygtig til at lede, kunne man altid bestemme ned. Frihed havde to aspekter. Der var politisk frihed, og der var personlig frihed. Hvor politisk frihed betød, at man har ret til at deltage, og hvor personlig frihed havde man lov til at leve, uden nogen skulle blande sig. Men selvom Athen var en kæmpe bystat, så var der ikke social lighed eller økonomisk lighed. For at være borger i Athen, så var der altså nogle krav. Det krævede, at begge forældre skulle bo i byen, og man skulle have noget arveligt for forældrene, og man skulle være en mand, og begge forældre var athenere. Folkesamlingen, også kaldt Ecclesia, der skulle man være 20 år eller ældre, og der blev holdt møder 40 gange om året, og så omkring 6.000 mennesker deltog i møderne. Der var 6.000 lovgivere, og hvert år skulle man trække en ny lovgiver. Embedsmand, også kaldt Akai. 1200 embedsmænd, der skulle man være 30 eller ældre. For at blive embedsmand skulle man igennem en prøve, og for at være sikker på, at det var noget, de tog seriøst, så skulle de gennemgå og oplægge en prøve for domstolen. Hvad skulle en embedsmand? En embedsmand skulle straffe ulydige borgere eller føre beslutninger ud i livet, men ikke træffe selvstændige beslutninger. Sokrates grundlagde den vestlige filosofi og var meget politisk aktiv. Han gik for eksempel rundt i Athen og stillede spørgsmål til folket, hvor han brugte svaret til at være et spørgsmål, så de kunne få et bedre indblik over deres mening. Sokrates uddannede mange, som sad og styrede, til at være kritiske og brugte logos argumenter. Fra 404 til 403 før vores tidsregning var der en tyran, som styrede Athen. En undertrykker, som var Sokrates, får ham fjernet fra tronen, og derfor bliver der pålagt en retssag om at blive dømt til døden. Han blev anklaget for at indføre nye guddomme og for at fordærve ungdommen. Sokrates ville have, at det hele skulle være sandt og retfærdigt, men han bliver idømt fængsel og dør ved at drikke gift fra en skarntydet plante. Platon opvoksede i Athen og var elev af Sokrates. Platon kommer fra en rig familie, og han vil gerne være politiker. Men da han hørte om Athens demokrati behandlede en uskyldig mand ved navn Sokrates, mister han al tillid til demokratiet. Platon grundlagde akademiet, som var benhård læring om videnskab, samfund, regler om hvordan forhold til hinanden
hvordan en stat skal bygges op for at kunne fungere bedst. Platon havde en holdning, som lød: det perfekte findes kun i vores idéer, og intet på jorden er perfekt. Og han mener, at man skal have en uddannelse for at kunne lede en by eller et land. Aristoteles blev født 385 til 322 f.Kr. Aristoteles, som var elev af Platon, var en af de største filosofer og har haft den største indflydelse på den vestlige verdens tanker. I en alder på 18 rejste han til Athen, hvor han studerede på Platons akademi. Omkring 350 f.Kr. blev Aristoteles lærer for Alexander den Store. Aristoteles havde også en finger med i politikken. Autarki stammer fra Aristoteles og betyder selvforsyningsøkonomi, og det synes han var vigtigt for at opnå inden for politikken. Alexander den Store var født i 356 og døde i 323 før vores tidsregning. Alexander var konge af Makedonien. Alexander på græsk betyder ham, der holder mænd på afstand, og Alexanders mor påstod, at han var søn af selveste Zeus, og derfor var han en halvgud. Mange troede, at Alexander havde en magt over folk og hans hær. Alexanders lærermester, som var Leonidas, som også trænede andre. Hans lærer var at undervise en på den mest brutale måde. For som dreng deltog Alexander i en kamp om magten i Grækenland. Da han fyldte 20 år, blev han hyldet som konge, og nu galt det at få dannet en hær, som kunne nedlægge det persiske rige. Han rejste 14 dage med sin hær imod Tibet, hvor de dræbte 6.000 mand, og de 30.000 overlevende blev solgt som slaver. Efter marcherede han ind i Asien med 37.000 mænd og erobrede byen, hvorefter han lavede kulturen om til græsk kultur. I Alexanders verden ville han erobre hele verden, men Alexander var en dygtig soldat og fik det persiske rige til at bryde sammen. Igennem 11 år fik han erobret 16-17 lande, for i 323 f.Kr. en eftermiddag døde han i Babylon af en mystisk årsag. Man ved ikke, om han blev forgiftet eller snigmordet eller blev syg, men det var i hvert fald ikke alderdom. Spartanere var den stærkeste statsmagt i Grækenland og var de bedst trænede og bedst udstyrede mænd med skjold, spyd og sværd. Her ser du 300 spartanere imod 250.000 persere. Deres kampteknik var at gå imod fjenden med spyd lodret mod perserne. Ved pileartilleri rejste de skjolde samlet op og ligesom at have et tag for dækning. Når de forreste spydmænd begyndte at blive trætte, blev de direkte erstattet med en såkaldt kæmper. Deres metode var, at første række skubbede perserne med også hjælp fra bagerste række, så skubbede de dem frem og stak dem ned med spyd. Og her kan du se, at de udmattede spydkæmper blev erstattet med kæmperne. Og herfra begyndte de at bruge sværdet.